Altså fordelen for Styrmatic ved at implementere et kobot som det her, det er helt klart, at vi kan kvalitetssikre vores proces. Alle print, der fejler, kommer ud af processen, og vi gør det ensartet hver gang. Det hjælper os med at holde en mere forudsigelig leveringstid også. Og sidst men ikke mindst, muligheden for, at man kan trække en operatør ud og give noget mere værdiskabende og noget mere varierende arbejde. Og så lader vi egentlig bare robotten løse det simple og det ensartede arbejde. Vi er her hos Styrmatic i Brabrand. Vi er underleverandør af elektroniske styresystemer til forskellige kunder i forskellige brancher. Vi havde en plan om at investere i en kollaborativ robot. Derfor havde vi behov for at lave nogle afklaringsprojekter og ligesom teste og finde ud af, hvad er mulighederne og hvad er begrænsningerne. Forløbet hos Teknologisk Institut gav os en masse viden og hands-on erfaring. Der er nogle forskellige setup, som vi har prøvet sammen med vores undervisere, som helt klart har givet mig en indblik i, jamen, hvad er det for en retning, vi sådan ret tydeligt skal gå. Det første kobotprojekt, vi har lavet, har vi fået hjælp af en leverandør til at få opstillet og få programmeret og kørt ind. Men det næste projekt, det har vi jo lavet selv, og det er kommet af, at vi har fået mere mod og mere viden fra det her forløb, som har gjort, at vi kunne lave indkøb selv og programmere robotten selv og selv lave fejlfindinger, når der har været behov for det.